Klokken 21, og det er tid til de kolde med Henrik Mortensen. I går aftes blev endnu lige fundet. Men formodet hænger sammen med de 4 andre drabsager de seneste 2 uger. Det betyder, at endnu ikke fundet morderen eller mordgruppen. Fælles for de 4 piger, der er blevet myrdet, er dog, at de alle har brug for. Men det er noget helt andet. Grundprisen. Det tror man nok ikke, men hvis man ligesom Trine. Hej mor. Hej skat. Hej, mit navn er Sandra Nielsen, jeg kommer fra politiet. Maria, er du ikke sød at fortælle mig, hvordan det var, at du opdagede, at Trine var blevet kidnappet? Jo, men altså, vi skulle mødes, så dukkede hun aldrig op. Okay, tak for hjælpen, Maria. Er der forresten nogen, der er informeret Trines forældre? Ja, jeg har ringet til dem, og faren er på vej. Maria, kunne du have siddet og vise mig, hvor huset er? Ja, selvfølgelig. Så lad os se at komme afsted. Hvad er der sket, siden jeg skulle komme så hurtigt? Jeg formoder, du er Trines far? Ja, yes. Sandra, jeg er fra politiet. Nu skal du høre, din datter er blevet kidnappet, men vi har sagen under kontrol. Her kom jeg så cyklende, og så kiggede jeg, fordi jeg undrede over, hvor var kommet. Og så så jeg hendes cykel ligge her, og så gik jeg ind, og så her så huset og fodsporene. Og det var sådan, ja, hvis du kigger ind, og det var så derfor, jeg fandt ud af, fordi jeg kiggede ind ad vinduet, og så så jeg hende sidde der. Okay, lover du mig, at du får hende ud? Ja. Trine, jeg ved godt, det er svært for dig, men jeg bliver simpelthen nødt til at vide, hvad det var, der skete. Jo, nu skal du høre. Ja, den er væk her omkring. Også derovre måske. Kan du ikke kigge derovre, så kigger jeg her. Ja, selvfølgelig. Tak. Fido. Fido! Fido! Fido. Fido! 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 Fido!
Vi har tjek på hele skidtet og lortet og Senita, og vi har bare styr på det hele. Men det var vist det. Jo, nu skal du høre. Ser jeg ikke tyk ud? Jeg kan godt der. Okay, tak for hjælpen, Maria. Er der nogen, der er på vej? Okay. Tak. Fuck, du så dum ud, Senita. Undskyld. Kan I ikke tige stille? Og ja, kan I ikke tige stille? Hvor er jeg henne i alt det her? Ja, men så sidste gang jeg kiggede, der var Sarah ikke i flertal. Så? Ej, vi kan også opfinde en lille fin blomst. Vi kan også have en til Fido. Fido! Kom her, Fido. Tror jeg, hun skal i snor? Hun skal ikke i snor. Skal jeg lugte? Nu